kommer ned forbi publikum, og nu kører de. Det er starten gået til dagens tredje løb, Paydirt's Mindeløb 2024 galop for 3 Kingston Flamingo fra start. Nummer 2 Forest Jet tager teten midt i banen. Nummer 5 Fly Equid Jet kommer fremad og ser ud til at slippe. I mellemhest er den med der. Nummer 4 Kung Fu Fighting længere ude. Nummer 7 Kong Hans. Det blev Robin Bakker, der kørte til spids med Ridley Express sønnen Fly Equid Jet. På anden plads nummer 2 Forest Jet. Derefter i inderbanen 1 Kusku udvendig 4 Kung Fu Fighting. Nummer 7 Kong Hans i anden udvendig, 3. udvendig. Nummer 6 Flavia Bros. Derefter i inderbanen 10 Karat CN. Men ned af første langside, nummer 5, Fly Equid, er de front op til de første 5, de afvikler stopur og stod på 12,6. Nummer 5, Fly Equid, de ryggen en lidt lang sådan, nummer 2, Forest Jet, men den kommer op og får fat nu. Feltet har fundet deres position, og bagud prøver 3, Kingston Flamingo, at nå op, men det er ikke nogen nem opgave. Det er foran nummer 5 Fly Equid Jet. Det er med Robin Bakker fra Paul Hegårdstallen fra Volvika-banen i Holland, der er i front af løbet. Ubesejret Kung Fu Fighting ligger udvendig. Det har den prøvet flere gange, også med succes. Indvendig 2 Forest Jet. Og lad os så høre her op forbi publikum, om I er med på lægterne, for det her det er det første storløb. Paydirt's Mindeløb er i godt gang. De første 1.000 meter afviklet efter 16,5. Feltet har fundet deres position, og Fly Equid Jet fører Kung Fu Fighting udvendig. Indvendig Forest Jet, udvendig 7 Kong Hans, 3. udvendig 6 Flavia Bros, indvendig Kusko, udvendig dernede i feltet 9 Kisse Torste i 4. par udvendig. Udvendig på 10 Karat CN i inderbanden nummer 8, Look at Me Sisu, mens Kingston Flamingo fortsat har et par længder op. Lad os så se, hvem der skal være bedst i de 3 år i største løb. Nu pludselig galop for Flavia Bros og Dian Tesselar, der forsvandt ud af feltet. Det er Fly Equid Jet, der fører, men nu sætter han pres på Jan Dalgaard med Kung Fu Fighting. Tester den lidt mere urutinede Fly Equid Jet, der dog svarer op. 5 Fly Equid Jet, udvendig 4 Kung Fu Fighting, indvendig 2 Forest Jet, men nu kører de virkelig stærkt ind imod sidste sving. Dalgaard, han tvinger den hollandske italienskfødte hest ud i fuld længde. Men det går fortsat godt for 5 Fly Equid Jet, udvendig Kung Fu Fighting, indvendig nummer 2 Forest Jet. De øvrige har det svært, Kisse Tors kommer bagfra. Ind i opløbet, indvendig 5 Fly Equid Jet, udvendig nummer 4 Kung Fu Fighting. Robin Bakker, Jan Dalgaard i direkte duel. Nu går han helt frem, Dalgaard, og spørger med Kung Fu Fighting. Den går op til Fly Equid Jet, der trider fantastisk. 5 Fly Equid Jet, udvendig Kung Fu Fighting. Den italiensk fødte hollandske hest, den vinder. Foran 2 Forest Jet, 3. derefter 9 Kisset År. En anden plads altså til Kung Fu Fighting.